I dag tænkte jeg, at vi skulle snakke lidt om grundridning og opvarmning og nogle af alle de her begreb, vi har i ridning. Løsgøring og alle de der ting, alt hvad der ligger i det. Og det her, det er jo noget, jeg snakker om hver eneste gang, jeg yder om og holder kurser hver eneste gang, og folk her også og vil træne. Og det her med en god opvarmning og tænke rigtigt, når vi varmer op helt fra start af her, det er jo det, der er hele klubt. Og der ser jeg ofte, at rytter kommer ind her, og hvis det ikke er rigtigt for mig før, er det ikke helt, så har de ofte lært det her med, at vi skal have hesten ned med hovedet, og vi skal have den til at strække på halsen, og vi skal have den til at gå langt og rundt og så videre, for at bruge ryggen. Det er en ting, som jeg altid får fortalt. Og når de går der under opvarmningen, så skal de rigtig gå og stretche. Det er den næste ting, jeg næsten altid får at vide. Begge ting er fejl. Jeg vil sige, at alle tre ting er fejl. For det her med hovedet ned, og det her lidt bare lodret plan, og det her for at få hesten til at gå dybt, og for at få den til at bruge ryggen, og for at få den stretch, til at stretche, det er alt sammen tre forkerte ting. Det er en helt fejl inderbyrende lige. For det første, så trænger vi ikke at have været til OL i fri idræt for at vide, at kalde muskler kan ikke stretche. Alle ved, at når man har været ude og blevet en god og varm og svæt og en joggetur eller trænet på en eller anden måde, og man bliver svæt i kroppen og musklerne er gode og varme, så stretcher man, når man kommer tilbage fra sådan en tur. Det er ikke det, man begynder med. Og jeg vil også gå så langt, som jeg vil sige, at faktisk, så kan vi ikke stretche en hest, men vi kan få en hest til at suge så godt i tøjlene og så videre, så den kan begynde at stretche sig selv. Men vi kan ikke stretche hesten ved at sidde og fiddle ned med hovedet og alt det her. Så er det her med ned med hovedet og alt det her for at få hesten til at bruge sin ryg rigtigt. Det er ikke det, den kommer til at bruge ryggen af. Hvis den skulle gå så dybt for at bruge ryggen rigtigt, så ville Grand Prix-hesten jo for eksempel ikke bruge ryggen rigtigt. Og det gør det, de gode. De gode har et fantastisk rygsving. Og den der spranghest, undskyld, det er ikke for at kritisere sprangrytterne, men mange sprangmiljøer har hjælpetøjler på. Hesten går langt ned med hovedet, vældig, vældig dybt, men de kan ikke bevæge sig. Og når de ikke kan bevæge sig, så er de stive i ryggen. De bruger ikke ryggen. Uanset hvor langt de går ned med hovedet. Så vi er begyndt helt i fejl ende, når vi tænker på den måde der. Det, der er vigtigt, det er, at hesten fra start får lov at gå i sin egen naturlige form, i den form, der nu er bygget til. Det er lidt med hestens kropsbygning og lidt dens uddanningsniveau. Og at vi så begynder at få nogle rigtige svar. Vi ligesom kan mærke, at vi kan holde næsen bitte lidt frem, og vi kan gøre en overgang til skridt, eller vi kan mindske tempoet, og vi kan øge tempoet lidt, og vi kan mindske. Vi får de rigtige svar fra hesten. Og det har noget at gøre med, som vi kan vende lidt tilbage til, når vi ser en hest, der skal til at begynde at jobbe her, at vi altid skal have hesten til at vente. Vi kunne snakke fra nu og så til i morgen tidlig om, hvad det vil sige, ja, at vi udfører en god halvparade. Der er mange små ting, der skal til for, og det er også noget med hestens uddannelsesniveau. Og det er noget med, hvordan udfører vi en halvparade i begyndelsen af timen, når hesten er kald, og på slutten af timen, når den er god og varm og gennemridt. Så det kunne vi snakke om i længe. Det er der altid kendetegner, at det var en halvparade, vi fik fuldført på en eller anden måde. Det er, at vi får hesten til at vente. Og vi kan til at mindske tempoet efter hvert næsten uden at bruge hånden. Og når hesten er begyndt at komme på vent, så er tiden inde til, at vi kan begynde at jobbe bagfra og få mere energi i hesten. Og det her ytryk, som jeg kalder det, med at få hesten til at vente på os, det er ikke bare noget med, at den vil løbe bort fra os i den forstand. Det er jo sådan, sprangrytterne ofte opfatter det de første gange, jeg snakker med dem. Hvis hesten løber lidt, så tænker jeg, at den skal vente lidt, og så stopper den lidt op og så lidt. Det er ikke bare det. Det kan også fint være den lidt store og lidt fremtunge hest, som lægger sig på.
Og der tror jeg, at vi mange af jer kan kende jer igen, når jeg beskriver den her situation med, at hesten lægger sig lidt på foran. Og som instruktør, så kan vi blive luret, fordi vi står og ser på den sparkbejn, så den lægger sig på foran, men vi er lidt træk, lidt langsom bank. Så må vi hjælpe lidt med pisken, og vi må trykke lidt mere på og drive lidt mere. Og hvad får vi ud af det? 50 kilo mere i hånden. Den hest, den er heller ikke på vent. Så det der med at få hesten til at vente på os og tage imod det her med at komme lidt tilbage en gang iblandt på en fin og en enkel og en let måde. Når den kan begynde at gøre det, uden at den går imod os, og vi bliver uvenner med hesten her foran, så vil vi få hesten til at vente. Så er vi i fuld gang med at begynde at få den her selvbalance frem i hesten. Balancen og bæringen, som vi får frem der, det er jo den, vi skal bygge videre på hele vejen. Og det gør vi ikke, når vi sætter med hænderne fuld og fuld tryk på bare frem. Fordi så er det ofte, der sker det der med, at jo mere vi driver, jo mere ulogisk bliver det at drive på en god måde. For det eneste, vi får ud af, det er det mere i hånden. Der er vi på fejlspor. Vi må have hesten til at vente på os. Og når det begynder at fungere godt, så er tiden inden til lidt efter lidt efter lidt og sætte lidt mere fart på bakbrækken. Så vi har nogle heste, vi skal træne i dag, så Linde hun kan prøve at demonstrere lidt for os, og vi kan prøve at prate lidt om det, mens Linde hun rider. Og så kan vi prøve at se lidt, hvordan vi får praktiseret det, og hvordan hvilke resultater vi kommer frem til her efter hvert. Så vi går over i stallen og henter Linde, og så ser vi hende ride på en hendes heste. Der ser vi en hest, som har været ydt og skridt en lille tur, og så er han kommet ind her, og han skrider fint. Skrider fint fremover, og vi kan se, selvom Linde samler tøjlen op nu, så bliver han ved med at tænke fint frem og gå. Stort set med samme stiklængde, ja, selvom hun samler tøjlen op til sådan lidt, så hun akkurat har lidt kontakt med hans mund. Det er vigtigt her i skridt, at vi ikke begynder at samle for hardt med hånden og begynder at ødelægge hestens skridt og låser dens ryg, fordi det er det, der sker. Jo, ikke? Det er med at bevæge ryggen frit og skridte fremover. Når du er klar til at begynde at travle ind, så kan du gøre det. At hun helt fra start er lidt med hånden, og lader hesten få lov at strække sig frem til tøjlen. Og hun prøver at finde sådan et tempo, hvor hun føler, at hesten er sådan lidt energisk. Så fik hun en lille overgang til skridt der, hvor hun ser, at hesten også har næsen fint frem og kom fint tilbage til hende. Han er en voksen herre efter hvert monsun, så han trænger lidt tid, når han varmer op. Og som han traver her, så traver han sådan med en naturlig gang, ikke? Og i sådan et arbejdstempo. Det er også noget, jeg tænker over med mange heste, at vi har specielt en hest herovre, som har været sådan lidt anspændt. En hest, som ville spænde sig lidt, og han travede fantastisk flot i starten, når vi fik ham. Men det er vi ikke interesseret i. Fordi det er spændinger. Det er ikke spændstighed, han går med. Det er jo spændinger. Og det er lidt det samme her med den her hest. At han lidt efter lidt efter lidt, når han begynder at tænke fremover her, og få syvet bagfra, så bliver syvet mere og mere op igennem ryggen og frem til hånden, og det er det, der giver rygsving. Det er ikke et spørgsmål om, hvor langt hesten går ned med hovedet og så videre. Det er noget med, at hesten er begyndt at bruge sin krop rigtigt. Og det er noget med, at som en træner har den gang, han sagde, vi må aldrig med låst dør, vi må aldrig låse hånden og stænge foran. Der skal altid være plads til, at hesten kan bevæge sig rigtig vej frem. Og så kommer det lidt efter lidt efter lidt,
lidt mere rygsving og lidt mere rygsving og lidt mere rygsving efter hvert som hesten bliver varm. Så at hesten den traver normalt her i starten, den skal ikke trave for flot og for fancy og kadenceret og alt det her, som vi ser vældig ofte med dressurhestene. Den skal bare blive løsgjort og trave fint fremover. Så den kan begynde at bruge sin ryg rigtigt ved hjælp af sybet bagfra op igennem ryggen og frem til hånden. Det er også det, der kendetegner løsgjorthed. Der er mange, der tror, at en løsgjort hest, det er sådan en hest, som bare slasker rundt og super rundt med hovedet helt nede i flisen. Det har ikke noget med løsgjorthed at gøre. Det er bare en hest, der går og slasker lidt rundt, og det kan han så også få lov til lidt i begyndelsen med nogle heste. Så hvor lang tid vi skal bruge på det her, det er også individuelt, fra hest til hest. Det er lidt med temperament at gøre, det er lidt med, hvordan hesten er bygget at gøre, og så videre, og så videre. Så skal man kende sin hest lidt. Og der er mange heste, som kan gå her en 5-10 minutter, som Linde jobber nu her med at få nogle gode svar. Vi ser, hun har ikke et eneste øjeblik stresset hesten ned med hovedet med hånden. Hesten har fået lov til selv at gå frem og finde sin form, men tværtimod så sætter hun i ro med hånden, og så får hun nogle små svar der, og hun gør sin overgang. De der små svar foran, og efter hvert mindst muligt foran, så det er mere og mere det, at hun trukker ned i bøjlen og venter med kroppen lidt, som gør, at hun kan ride sin overgang til skridt. Det er alt sammen med, der er til at få hesten til at komme på vent, så hesten venter på os, før vi begynder at forlange noget bagfra. Og som sagt, individuelt fra hest til hest. Hvor lang tid vi skal bruge på det. Mange heste er bedre, når vi har travet dem lidt løse her, så begynder lidt i galop. Det er der stor forskel på. De fleste heste galopperer er lettere for at samle sig og begynde at få lidt mere samling i hesten, når vi jobber i galop. Og det er en hest, der virkelig traver flot. Det koster mye mere, end det gør at samle sig i galop. Så galop hører ofte også med til i opvarmningsprocessen. Men netop det, at vi ikke stresser hesten mere og mere ned med hovedet. Vi får de gode svar foran, mærker, at den tager imod halvparetten rigtigt med næsen lidt frem og venter på, og så begynder at finde sin egen balance. Så kan vi få selvbæring i hesten mere og mere. Selvom det er en hest på, som kan gå forholdsvis høje klasser, så passer vi på også, at når vi er galop, vi galopperer lidt, så vi kan have en løs og ledig galop og få syvet bagfra frem til hånden. Og det er også noget, man skal være opmærksom på. Fordi det samlede tempo, det er forholdsvis kortvarigt. Hvis vi tager en lille halvparate ind imellem og samler lidt for at få mere energi og mere spændstighed og mere bæring i hesten, så er det jo selvfølgelig, det er jo lidt med halvparaten, der vi begynder at beskrive lidt der. Men vi skal være opmærksom på, at det samlede tempo, det forbedrer ikke gangart. Det får ikke mere rygsving i den forstand. Men det er arbejdstempo, der kan gøre det. Og tempovariationen, som vi snakker så mye om, den er vigtig. Det er jo en stor, det er jo en vigtig, vigtig bit af vores grundridning. Men så er det igen, vi vældig ofte ser tempovariationer med, at vi bremser lidt op, og vi suser lidt fremover og så videre. Og det er ikke helt det, vi vil. Det er det, vi kan gøre en gang iblandt, hvis vi har en hest, der ikke rigtig hører på hjælperne, så kan vi gøre det på den måde, som jeg beskrev der. Men det, vi vil efter hver, det er, at når vi samler lidt, så korter vi stik og får energi, og så længer vi lidt. Når vi kan begynde at korte og længe, så er processen virkelig ved at være i gang. Men det har også lidt med hele opvarmningsprocessen at gøre. Så kanskje du er ved at være kommet så langt i din opvarmning, Linde, at du kan samle lidt mere i galoppen ind imellem og begynder at få et godt svar bagfra. Ja, okay. Overgangen der var vældig fin, men så tog han ikke rigtig imod, så hun måtte vente og korrigere ham lidt. Men vi kan prøve en gang til. Og en lille korrektion, som Linde gjorde der. Det er okay. Selvfølgelig må vi korrigere lidt indimellem. Det, der er vigtigt, det er at få et lille svar. Og hvorfor er det vigtigt at få et svar? Jo, det er selvfølgelig for at få vores ridning og alt det der på plads. Ja, det er godt. Og så lidt frem igen.
Det er selvfølgelig for at få vores ridning på plads og kan begynde at indvirke rigtigt på hesten. Men det vigtigste er ved at få et svar, som vi også så Linde her, selvom hun korrigerede ham lidt kraftigere en gang herover før. Det vigtige ved at få det svar, det er, der kan vi efterfølgende slappe af og belønne hesten igen. Ja, så lidt frem igen. Godt. Og så kan vi slappe lidt af og være med hesten igen. Ja, ikke? Så vi får syge bagfra op igennem ryggen. Så korter vi stik. Så skal vi længe stik lidt. Ja, det kommer der. Ja, lidt længere galop. Og det behøver ikke være fuld fart fremover, fordi det bliver ofte en løbende hest. Ja. Fremover i hesten i en balance. Ja. Og vi ser hans form. Ja. Han kommer mere med, han er lidt fremme med næsen, og han kommer lidt op med sådan en nakke. Han har en lang nakke, han bliver ikke kort. Han bliver ved med at have en lang nakke, så han kan bruge sin ryg rigtigt. Der er ikke nogen hånd, der bremser ham i den forstand. Og han får mere og mere højeste punkt op bak ørerne. Det er noget, vi skal være vældig opmærksom på. Alle de, som noget beskrev her, før vi begyndte at ride, som vil ride hestene dybt, og så vil vi se, at næsten alle de heste, de kommer aldrig op med nakken. De kommer aldrig op der, hvor de kan begynde at løsne og give efter ganachen på en ærlig måde. Ja, fin samling. Og så lidt frem igen, det var godt, og lidt frem igen. Når hesten ikke kommer op og kan begynde at løsne i sin ganache der, så er det ofte en knækkerfejl i halsen, nede midt på halsen, og vi ser oven i købet. Til dressurstævner her. Ja, så pas på ikke at oversamle for mye for tidligt. Så mister vi ligesom energien i galoppen lidt. Lidt mindre samling. Ja, samle lidt mere. Få det samme svar, men lidt mere sådan, ja. Rigtigt. Det også stemmer mere til nuværende tidspunkt i opvarmningsprocessen. Så vi ikke for tidligt går tilbage og enten i opvarmningsprocessen, eller også fordi hesten ikke er uddannet nok til det. Ja, og så lidt frem igen. Flot. Og så er det så mange heste, som ikke har nakken som højeste punkt, som oven i købet, får placeringer i lidt højere klasser. Og det synes jeg, det er noget, dommeren skulle se mye mere. Være mye mere strenge på, ikke? For en hest har det knæk dernede midt på halsen, den bruger ikke sin overlinje, den bruger ikke sin ryg rigtigt. Og hester, der ikke bruger ryggen rigtigt, de er på en eller anden måde lidt stive, og vi har reduceret hestens kapacitet lidt. Ja? Skal vi prøve at ride lidt mere frem et par gange? Og lidt mere frem. Men det kan vi også gøre ydt med hesten. Ja, den bare længer sig lidt den rigtige vej ydt. Det var vældig bra. Det var akkurat det, vi gerne ville se. Og vi kan se mere og mere nu, at det er mere og mere allerede nu, at hesten, der suger i Lindes hånd, at det ikke er Linde, der skal sætte hold tilbage i hestens mund. Og hun skal ikke sætte og gøre nogen ting for at stresse den ned med hovedet. Vi er ikke interesseret i at få en hest ned med hovedet. Vel? Ja, bitte lidt under tempo igen nu. I samlingen, ja. Sådan, ja, så lidt frem igen. Så nogle gange, så er det, skal vi også passe på, at når vi korter, og vi fuldfører os halvparate, at vi ikke overdriver med at komme under tempo, fordi så er det, hesten bliver lidt langsom med bark. Vi bliver ved med at have en god kvalitet i galoppen, når vi samler. Så nogle gange, så, ja, prøv at holde i gang der. Ikke gå for mye i stå, men prøv at holde i gang der en gang lidt. Så du kan gøre din halvparade og din samling næste gang. Yt når kort tempoet for mye ind. Men prøv at mærke, om han ikke er ved at være klar til, at du kan få et svar der. Engager ham bare, men tænke fremover. Yt når kort ind, næsten. Yt når kort, du korter ind, Linde. Prøv at gøre det, yt når kort ind. Så vi kan gøre en halvparade næsten i samme tempo. Okay? Og få et svar, ja. Og får et svar næsten i samme tempo. Og det er en ting at tænke på også, så vi ikke bliver lurt til at tro, at hver gang vi korter ind, eller hver gang vi tænker halvparate, så skal vi korte ind. Så nogle gange vil vi blive lurt til at sætte småbremse lidt. Ikke? Vi vil gerne holde hesten lidt mere i gang. Ja, og får et svar der i det tempo. Ja, ja, så kan vi få lidt mere op over bakke.
tendens i vores galop. Og det er noget, vi skal tænke mye på med denne her hest. Han har en flot trav, men han har ikke verdens bedste galop. Han har en okay galop, men det er en galop, der skal jobbes lidt med. Ja, sådan, så han får mere og mere spring i hans galop. Så han ikke ligesom bliver lidt for kort og lidt for stut og lidt for langsom i hans galopsprang. Og sådan skal vi tænke hele vejen. Så selvom det er en hest, der skal gå høje klasser nu her, så den job, vi gør her, det er den vigtigste job hver dag. Øvelserne, dem kan vi. Dem har vi trænet. Dem kan de bøtte og spand hestene. Men allerede når vi står og samler op, eller sadler op, undskyld, så tænker vi, i dag skal have min hest til at bevæge sig vældig godt. Så får vi en smidig hest, og så får vi muskulaturen udviklet akkurat som vi gerne vil. Så vi kan få en hest til at gå i selvbæring, og ikke en hest, der hele vejen vil gå og stange ned imod rytterens hånd. Det er noget af det, vi skal huske på hver eneste dag, når vi træner.